Goddag og velkommen denne mandag til Syng med her i Sognehuset. Vi skal i dag gribe salmebogen, hvis vi vil følge med i teksten eller synge med. Vi skal slå op på salmebogens nummer 10, alt hvad som fuglevinger fik, nummer 10. Denne mandag skal vi nok en gang, som dagens ord, kunne man sige, høre et lille stykke fra Johannes Evangeliet, og det er Jesus, der taler. Jesus siger, jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Amen. Så vidt, syng med for i dag. Ha' det godt, og pas på hinanden.